Så er vi lige landet på fars yndlingssted på Koh Samui. Der er godt nok blevet slappet af i nogle timer hernede. Det er simpelthen det fedeste sted, det her. Prøv at se de sten her, mand. Look at this, everybody. Fucking paradise, mand. Og se, der er huller i stenene her, det plejer de at have. Skal vi lige finde et der. Så kan man sætte fiskestangen lige der. Yes, sir. Og der. Look at the ocean. Beautiful place. Beautiful place. Det er mit yndlingssted, det her. Der er blevet sovet mange brænder derude på den sten her. Det kan jeg godt love jer for alle sammen. Er du tårlig, mand? Og prøv at se heroppe. Deroppe ved antennen, I kan se deroppe. Det er my LP special place. In jungle. The big rock. Skal se om jeg kan zoome ind på den. Der har jeg sovet op 3 dage i træk. Sover sgu godt nok. Man skal bare passe på, at man ikke falder ud over junglen. Det vil jeg forbinder med Thailand og Koh Samui. Det er det her sted her. Her kan jeg sidde timevis. Prøv at se det smukke hav, mand. Smuk var Danmark. Slut herfra. Far skal til mig og hans bjergjang. I see you.